Det, der fik mig ud af startholderne i sin tid, det var at være i London uden sikkerhed, uden netværk, uden nogen form for hjælp. Så vågner du klokken 7 om morgenen, og så går du ud, og så laver du ting, fordi ellers kan du ikke betale din husleje. Så du kan ikke bare læne tilbage. Og det var godt for mig at, ligesom at få det der push, fordi du har jo en anden glæde ved at lave det arbejde, du laver, fordi du arbejder for dig selv. Vi er ude på teknisk skole på Tuborgvej. Det er her, man blandt andet går i skole, når man uddanner sig til guldsmed. Det første år eller to, der koncentrerer man sig så knivskarpt bare om at dygtiggøre sig og få det der stykke metal til at gøre, hvad man nu engang gerne vil have, det skal gøre. Og så efterhånden, så man slapper af i det og bliver dygtigere og dygtigere, så kommer der en naturlighed i det, og så har man også lyst til at, ligesom at teste nogle ting af. Så sådan designmæssigt, så forløber det egentlig ret naturligt. Så, altså jeg designede ikke smykker før, at jeg startede. Jo, det gjorde jeg, men det var sådan nogle perler og noget tråd, som jeg sådan sad og nørklede sammen. Så det var helt anderledes. Så i 2 år stoppede det fuldstændig, mens jeg bare koncentrerede mig om at lære håndværket. Og så de sidste 2 år, der begyndte jeg så at sidde om aftenen, og når jeg havde fri, så sad jeg måske til en 10-tiden eller sådan noget og lavede mine egne ting. Det var jo vildt spændende. Jeg havde 3 års læretid i København, og så det sidste år tog jeg til London, og havde 1 års læretid der. Så jeg rejste faktisk tilbage her til teknisk skole for at tage min svendeprøve i 2009. Men boede så i London på det tidspunkt, var super glad for det, og rejste så tilbage igen. Da jeg startede herude, der kan jeg huske, der ville jeg bare gerne arbejde som guldsmed. Jeg elskede håndværket og sidde med det. Og så tror jeg, at man fokuserer så meget på bare at afslutte sin svendeprøve, at det egentlig falder lidt i baggrunden. Og så lige det sidste år begynder man så at panikke, sådan, om, hvad er det, jeg skal? Hvor skal jeg hen? Og der tror jeg, at i første omgang, der var min plan egentlig bare at få et job, lige så snart jeg var færdig. Da ambitionen var, at jeg gerne ville arbejde med design og smykker. Og jeg ville egentlig sådan set helst selv designe dem, så jeg tænkte egentlig, at jeg ville prøve at få arbejde med design for et eller andet mærke. Men jeg kunne godt ret hurtigt mærke, at jeg ville lave min egen ting. Jeg tror, jeg ville blive irriteret, hvis jeg skulle sidde og designe ud. Men design er jo ud for andres visioner og idéer om, hvad der er pænt. Altså, jeg tænkte sådan, når man, hvis jeg bare lige kan få en lille virksomhed op at stå, du ved, mig og måske 1 eller 2 andre eller et eller andet, og så kan jeg sælge til nogle forretninger. Og så udviklede der sådan lige pludselig ret hurtigt en forretningsplan. Da jeg var færdiguddannet i London, så begyndte jeg at sælge på markedet. Så der solgte jeg både fredag og lørdag, og så lavede jeg smykkerne i løbet af ugen. Så hele min indtægt og min husleje, alt det var ligesom afhængigt af, at jeg kunne få solgt nok der fredag, lørdag og søndag. Så det var en meget god øvelse, fordi jeg selv stod og solgte og selv lavede det og sådan noget. Så jeg kunne jo se, hvad folk kunne lide og hvad der var udsolgt af og hvad der var efterspørgsel efter. Så sådan langsomt begyndte at forme sig en kollektion. Og så havde en veninde, som havde en veninde, som gerne ville være agent. Så hun sådan, du har jo en smykkekollektion, og hun vil gerne være agent, og sådan, skal I ikke prøve det af? Og så gik vi sådan set bare i gang. De var sådan, kan du lave 3 kollektioner, og du skal også lige lave en hjemmeside, og du skal også lige tage nogle packshots op. Så var jeg sådan, okay. så jeg fik flikket den endelige kollektion sammen, som så havde formet sig over 1½ år, og så havde jeg heldigvis en masse dejlige venner, som var fotograf, og en var model, og den anden var make-up artist, så jeg fik også lige taget en kampagne. Og så startede vi august 2010 på Danish Fashion Week. Fra første dag, jeg startede af, var det simpelthen heldigvis en succes. Min allerførste ordre var på 90.000 kroner. Den skulle jeg så lave på 14 dage alene. Mine hænder blødte til sidst. Det gik stærkt for sig.
Så det første år, der arbejdede jeg 7 dage om ugen. Altså man kommer ikke sovende til det her. Man skal arbejde rigtig, rigtig hårdt, og man skal virkelig ville det, fordi det tager al din tid. Så jeg arbejdede 7 dage om ugen, det var sådan 12-13 timer om dagen. Det var helt åndssvagt. Og så da det år var gået, der var jeg sådan, okay, jeg har brug for hjælp. Det her, sådan her kan jeg ikke blive ved. Så jeg fik nogle danske forretningspartnere på. Så jeg sagde til min forretningspartner, at vi kunne sætte det på en prøve. Og jeg havde jo nærmest arbejdet gratis et år, så sagde jeg, at vi må også arbejde gratis et år. Så fik de så også en tredjedel hver. Men på det år, der tredoblede vi, og vi arbejdede godt sammen. Og jeg kunne mærke, at de blev meget passionerede omkring brandet på samme måde, som jeg også er. Og det var vigtigt for mig, at for dem var det ikke bare en forretning, at de også havde en passion omkring det. Så det blev meget hurtigt vores brand, og ikke kun mit. Da jeg tog min svendeprøve, altså stik mod al forventning, fik topkarakter og sådan noget, der havde jeg sådan et moment. Jeg kan huske det der, altså jeg kan huske øjeblikket tydeligt. Og det var jo sådan, det var selvtiden over ligesom at have bestået med topkarakterer, men også på det tidspunkt blev jeg taget fat i en fyr, der hedder Jakob Petersen, som sagde, at han synes, jeg skulle søge et job som smykkedesigner. Og så sagde jeg til ham sådan, jamen, jeg er uddannet guldsmed, eller bliver uddannet guldsmed om et år. Hvorfor tror du, jeg kan det? Så sagde han, jeg kan jo se de smykker, du går med, den stil, du har. Selvfølgelig kan du det. Og det satte sig nogle tanker i gang, hvor jeg havde sådan en, gud, jeg tror faktisk godt, at jeg kan få en karriere ud af det her. Jeg tror faktisk godt, jeg kan gøre det godt. Du ved, det der, når man lige får sådan et skulderklap, så tænker man, gud, jeg tror faktisk godt, at jeg kan det her. Jeg tror, jeg er god til det. Man skal jo gøre op med sig selv, hvad er din passion omkring det, og hvad er du god til. Og så find nogen, der er gode til de andre ting, og som de har en passion for, så kan de lave det. Så jeg vil sige, en succesfuld virksomhed kræver nogle forskellige personlighedstyper, der sidder på nogle forskellige poster. I skal ikke være 3 kreative. Det går galt. Altså, det skal være en kreativ, en der er pissegod til tal og regnskaber og alt sådan noget med moms og skat og sådan noget. Og så en visionær CFO eller en CEO, som er god til ligesom at lægge en strategi for fremtiden, og hvor skal vi hen, og hvad skal vi lave. Så nu er det altså ikke noget at være 3 ens mennesker, der starter en virksomhed. Det er ikke en god idé. Det er jo uoverskueligt, hvis man sætter sig ned og tænker over det, men man skal jo bare gå i gang. Altså gå i gang med dit produkt, det er i hvert fald det vigtigste. Og så tager man simpelthen de andre ting slag med slag. Man behøver jo ikke at starte med en butik på Strøget med en fuld professionel hjemmeside. Sådan noget. Så det allervigtigste er altså dit produkt. Om det er i orden, om det er relevant. Fordi der er jo mange smykkemærker, der starter op lige nu. Men der er fandme også mange, der ligner hinanden. Så hvis du skal starte op, så skal det være fordi, at du ligesom føler, at du har et produkt, at du har en stil, du har et look, som man ikke kan få andre steder. Derfor køber man hos dig. Man kommer ikke sovende til det. Man kan ikke forvente at sætte sig ned og lave en produktion, og så håbe på, at der er nogen, der kommer og køber. Man skal ud og præsentere det, og man skal lave det, eller man skal finde en produktion. Så det er hårdt arbejde.